Sonnen XP3 kuldetest. Telefonen er puttet i en fryser i en bakke med vand, og vi prøver at ringe op til den og se, om der er hul igennem. Den ringer. Man kan høre vibratoren, men ringetonen kan man altså ikke høre, når den er frosset ned. Vi prøver med nogle andre test for at se, om vi kan drive den her telefon til vanvid. Den virker. Nu er den lige blevet kørt over en Passat. Svendborg Sundbroen. Den er cirka 20 meter høj her. Læg mærke til huset i baggrunden. Og lygtepælene. Nu skal vi prøve at lave den ultimative tabetest. Den her XP3. Vi ringer nu op til min bror, der står på broen. Og han vil så smide den ud, og der er plus 20 meter i hvert fald. Og nu falder den ud. Og den ligger herhenne. Se om den overlevede. Den har boret sig godt nede i pløret. Den virker! Den virker! Ej. Og der er altså rimeligt langt deroppe. Plus 20 meter. Telefonen har overlevet. Ikke særlig ren, men den er ikke gået i stykker nogen steder. Nå, så skal vi prøve at sætte den ned på noget dybt vand og se, om den overlever det. Nu skal vi prøve drukneprøven for denne her XP3. Min bror har sat sig ud i en båd, temmelig dybt, og bundet en snor i. Nu prøver vi lige for at ringe til den og se, om den virker, inden vi sænker den ned. Der er hul igennem. Og Søren sænker den nu bare ned i vandet. Jeg har bundet en lille snor i. Vi har fundet ud af, at den synker. Og sådan oplyser, at den kan komme ned på 1 meters dybde, men jeg tror, den kommer lidt dybere. Her der er 6, måske 7 meters dybde, hvor at den kommer ned. Og så kommer ned, så lader vi den være dernede i 1 minut. Og så ser vi, hvad der sker. Er den nede? Ja, prøv at trække den op. Jeg skal lige registrere det. Men der skulle være lys i den. Og der er hul igennem. Telefonen, som der nok må sige at være verdens sejeste telefon, har nu overlevet. Blev kørt over en Passat, være blevet frosset nede, være en sø, og i hvert fald fra en bro på mindst 20 meter. Det er rimelig sejt, må man sige.